det har været helt specielt i Vesteuropa, at vi har haft den der religiøse ensartethed, hvor kristendom var det eneste tilladt religion, som det jo var i Danmark i mange hundrede år. Nu er vi tilbage i en situation, som egentlig var virkeligheden for de første kristne i de første århundreder, og som er virkeligheden næsten alle andre steder i verden, nemlig at kristendom det er én røst blandt andre. Og det skal man ikke se som noget problem i sig selv. Det er nærmest, vi er ankommet til virkeligheden nu, og det er så den virkelighed, vi skal forkynde ind i. Bunden i tilslutningen til folkekirken, det var omkring 1800, hvor kirkegang var næsten væk i Danmark, og hvor alting gik i opløsning. Men så fra 1800 til 1920, der steg kirkegangen i vækkelsernes tid og fremgang så videre, og så faldt det igen så fra 1920 til 80, og nu stagnerer det. Så det går sådan lidt i bølger, og det er så udfordringen for kirken nu at finde nogle arbejdsformer, som svarer til nutiden. Altså en model, det var den model, som man brugte i grundtvigianismen og indre mission, hvor man samler folk i foreninger ved siden af gudstjenesten som et supplement, hvor man så har et fællesskab om nogle møder og noget arbejde for børn og diakonalt og ydre missioner, altså alt sammen bygget op på foreningsbasis. Så på den måde så fik man ligesom et stærkere fællesskab end det, som man kunne have om søndagen. En anden model, det var den, som man kendte fra Københavns Kirkefond, hvor man samler et stærkt fællesskab omkring kirken, altså hvor kirken og nadveren og præsten var centrum, og så bygger man et stærkt fællesskab op omkring kirkebygningen. Der sker så i en vis udstrækning det i de her år, at der opstår nye menigheder, og det kan være inden for folkekirken i form af valgmenigheder, måske i ønsket om at få et stærkere fællesskab. Altså, det er den gamle udfordring, at den danske folkekirke er meget præstestyret, og så kan det være et argument for at lave en ny valgmenighed. Det kan være, at man gerne vil ligesom inddrages mere i et fællesskab og ikke kun være passive tilhører. Så vi er egentlig i en situation nu, som minder i Danmark meget mere om den situation, som i flere, altså i 100 år har været i USA, hvor man har rigtig mange forskellige typer menigheder, som konkurrerer frit. Altså hvor hver menighed har sit præg og har sin overbevisning, og det forsøger man at formidle, og så er man så i konkurrence med menighed på det andet gadehjørne, som mener noget andet. Frit skolevalg, frit sygehusvalg. Hvorfor skulle det så ikke også være frit kirkevalg? Og det vil sige, og man har så mange adgang til så mange medier, så man er nødt til ligesom at vælge selv. Og det tror jeg måske er det helt nye og vigtige i de her år. Og hvis man ser på det for eksempel sammenlignet med USA, så er det jo på ingen måde sådan, at de konservative synspunkter er på vej ud. Tværtimod så er det er de kirker i USA, som holder sig til Bibelen og klassisk kristen tro, som er i stærk fremgang. Og det tror jeg også, vil være tilfældet i Danmark. Man bliver forfulgt i Romerriget, fordi det er jo fint nok, at folk havde en religion, men de må ikke være eksklusive. Og den kristne tro er netop helt eksklusiv. Jesus er vejen og sandheden og livet. Det blev man forfulgt for i Rom, men de forkyndte det alligevel imod alle odds, kan man sige. Så var der noget i det budskab, som greb mennesker i Romerriget, sådan at det i løbet af forbløffende kort tid var rigtig mange, som blev kristne. Og det er sådan set lidt af den situation, vi er tilbage i nu. Der er masservis af livsholdninger på banen i det danske samfund. Masser af religioner, men kristendommen er stadigvæk en røst ind i den, og når den røst lyder i al sin fremmedartethed, så kan det gribe menneskers hjerter, sådan at de kommer til at tro.